Hvem er du? Ja, undskyld, det er fordi bæren, han er jo altid tidlig op, ikke? Men jeg har taget min bæreven med i dag, fordi at vi i dag skal snakke om, hvordan man fastsætter OOP. Ah, god idé. Vi får også rigtig mange spørgsmål om OOP. OOP betyder årlige omkostninger i procent, og er de samlede omkostninger udtrykt som en procent af et samlet lånebeløb. Men hvad består OOP af? Altså, hvordan fastsætter banken den? Alle omkostninger forbundet med lånet er medregnet i udregningen af de årlige omkostninger i procent. Lad os bruge den fine kage som eksempel. Lagkagen er et lån. Den består af lag. Det er omkostningerne, der giver den samlede OOP. Højden på kagen repræsenterer altså OOP. OOP består af engangsomkostninger og løbende omkostninger. Det her lag kunne være løbende omkostninger, som f.eks. renter. Og det her lag kunne være engangsomkostninger, f.eks. oprettelsesgebyr. Pointen er, at OOP består af en række forskellige elementer, som renter, gebyr osv. Okay, men hvem fastsætter så OOP? Det gør låneudbyder, banken eller realkreditinstituttet, baseret på løbetid, risiko, lånebeløb osv. Men der er også en række regler på området, som gør, at det ikke bare er frit slag i bolledejen. I 2020 blev der indført et OOP-loft på 35% og et forbud mod at reklamere for lån med en OOP over 25%. Men det vigtige er faktisk, at OOP for dig som kunde er et rigtig godt værktøj til at sammenligne lån. Til det skal vi bruge en lille kage. OOP-begrebet er din eneste mulighed for at sammenligne forskellige lån. Men husk, at det kræver, at de to forskellige lån, eller kager, har samme lånebeløb og samme løbetid. Ellers kan du ikke sammenligne dem. Okay, så her skal jeg altså vælge den laveste kage. Du skal vælge den kage, hvor OOP samlet set er lavere. Og selvom du virkelig godt kan lægge af. Skal vi? Ja, det synes jeg. Tak skal du have. Ej, jeg tror, jeg skal have en.